og vi kommer for at holde en fest med jer. Yo, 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 yo. Hej. Hvad så der? Jeg glæder mig sygt meget til i dag. Ved du hvorfor? Ja, nej. Det er fordi, at vi skal indspille sammen med Merle. Skal vi nemlig. Jeg vidste faktisk godt. Vi skal faktisk hen og ringe på. Se om hun er hjemme. Er klar? Hun bor lige herovre. Okay. Og de fede sutterbrødder. Vi prøver jer. Hej, velkommen Ib, som har en stor ære. Ej, hvor vi glæder os sindssygt meget. Det har jeg også. Er du klar? Jeg er så klar. Kan du lide nummeret? Elsker det. Jordan. Se mig på den scene og fortæl mig, hvad du ser. Se mig på den stil, det der lidt insane hip-hop. Ja, jeg tænker måske bare, hvad sker der med det lille barn? Se mig på den scene og fortæl mig, hvad du ser. Der kun en god stil op i den der. Ja, du tænker måske bare, hvad sker der med det lille barn? Den hele byen er klar, tro mig, lille barn. Kæft, man, det var godt det der. Vi er det sygeste shit, klart nok nummer 1. Eller andet har det fisk, så tak nok for det hit. Bare sig yes. 1, 2, tas. Bare din plads. Psykobygge ringer fresh. Bare sig yes. Vi er de originale, den ægte var. Vi limede fast. Er vi klar med alle? 2, 3. Aus, aus, jack som til Claus. Min rigtig går berserk, det går billig muligt tjavs. Det går ned nu, så skruer op indtil du får tinnitus. Elektrisk, ligesom Markus og Mathien. Så skruer op indtil du får tinnitus. Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. Bum. Bum. Mere, ikke? Okay, mere. Som er også kun stjerne. Så har vi indspillet med Merle. Hun har været for syg, og nu skal vi ud og lave musikvideo. Okay. Manager. Er du klar til musikvideo? Ja, så klar. Tag det, så vi lige får, eller må lige gøre det. Blander manager sig igen, ikke? Bare lige igen. Prøv at vende, giv mig lidt af den her skulder modsat til. Sådan der. Vi er trætte. Det var en spurt. Jeg løbet meget, meget stærkt. Men jeg har en god fornemmelse. Jeg har en rigtig god fornemmelse. Virkelig god. Prøv at holde den sådan, du ved, sådan lidt sådan. Ja, lige præcis. Han er meget alvorlig med den der peruk på. Prøv lige at tage en halv. Hey. Hvad laver vi lige nu? Vi skal til at sætte sådan noget med grøn baggrund. Men har vi det sjovt? Mega sjovt. Det er så fedt. Og der bliver taget sjovt lige. Var hun vild? Mega vild! Tro på dig selv. Sammen med os er du en stjerne. Vi kommer for at fyre den af. Og hele Danmark.